Og velkommen til den her video. Nu er jeg endelig tilbage på kanalen. I dag skal vi faktisk lave en ASMR-video med Tristan. I dagens anledning skal vi lave noget rigtig sjovt. Det er sådan noget, hvor vi spiser is. Og det er sådan, hvor man putter noget vand ned i en bøtte. Så lægger man den ind i fryseren lidt tid. Og så er det sådan kun det yderlag, som der er sådan frosset is. Og så er det inde i det stadigvæk vand. I kan trykke op i en af hjørnerne herop, og så kommer I hjem på sådan en afstemning, hvor I kan trykke ja, at vi skal vise jer, hvordan man laver det der, eller nej, at det er ligeglad med. Så lad os bare komme i gang med videoen. Og vi har faktisk lige en mikrofon med her, fordi at det er jo ASMR, det skal jo lyde højt. En Blue Yeti fra mærket Blue, og det er rigtig godt mærke. Det klipper vi bare ud, til det er den, der smagte juice. Det klipper ud, fordi den smagte juice. Hvis I ikke ved, hvad det her går ud på, det er, at man har jo lige frosset det der, der er stadigvæk vand inde i. Og så tager man det der op, sådan for skålen, eller bøtten, eller hvad man nu har puttet den ind i. Tager man det op, når det er frossen, så kan man tygge det. Og så kommer der et hul ind til vandet, så man kan drikke vandet, sådan, imens der stadigvæk er is udenpå. Og så kan man trykke i det der is, og så er det sådan, det knaser, crunchy, så. Og vi har faktisk set nogle videoer med det, og så det er sådan flest, der laver det i Japan, sådan, ja. Vi har ikke set det på dansk YouTube, så vi er de første der, så kan det være, at det bliver en trend på dansk YouTube, så det er også der. Stå med i lortet, mand! Den her kop. Wow, den har været der lang tid i sig. Det er sådan, at det ser ud lige nu, men der er nogle af dem, hvor de er sådan helt glatte heroppe, men det er fordi, de har ligget og fryser over, der var sådan lidt is i, så det faldt lidt ned. Min kommer faktisk til at fryse lidt for lang tid, så det her ude, det er faktisk helt frossen, men der er stadigvæk vand inde i den her, det kan I nok godt se. Så nu sætter vi mikrofonen til. Og nu vil jeg så tage min op her. Det gør man sådan her. Jeg tror, vi skal have en hammer. Hvor er munden? Jeg prøver lige at tage et stykke. Det er fucking koldt. Det er virkelig dejligt, når du gør det. Så er du helt lovlig derude. Hvad er noget, min? Skal jeg have det her? Prøver jeg. Der er slush, jeg sagde, at du vil have noget. Det er... Nej, det er noget, du har spyttet ud. Jo. Ej, kom ind, når du bliver tøj. Nej, det er jo her.
Og nu vil vi lige få vores mor til at løbe over og hente nogle af de andre. Kom nu, du gør det bare. Så kan vi sidde og lave som med dem her. Nu har jeg taget den grønne her. Så der vil jeg lige få. Pisseknæk, pisseknæk. Okay, nu er det min tur til at prøve. Så please knæk. Jeg får et tår i øjnene nu. Jeg får virkelig kolde hænder. Hvordan kan de der japaner, eller hvad man siger, holde ud af mine hænder? De ryster helt, de helt blå lille røde. Jeg tænker, de skulle nok få farven i går. Nej, de røde. Mine hænder, de er helt blå, der er ikke mere blod i dem. Det er for farven. Ja, okay. Whatever. Wow. Honey, jeg har... Susanne, henter jeg lige en ballon, hvor der også er is i. Vi har taget en ballon her, som vi har fyldt vand i. Så prøver vi at se, hvordan den ser ud. Vi skal altså have en saks. Okay, den var overhovedet heller ikke ordentligt klar, tror jeg. Så vil vi sige tusind tak, fordi I gad at se med. Skriv i kommentaren, om I vil se flere af sådan nogle her videoer. Og så vil vi rigtig glade, hvis I gad at like og abonnere. Og tusind tak for alle jer 14.000, der har subscribet. Nej, det er den der fløj. Okay, det kan jeg. Så spiller jeg over hjemme.